8. kapitel, i hvilket grislingen udfører en stor og taber handling. Halvvejs mellem Plyshus og grislingens hus var der et tænksomt sted, hvor de samtidig mødtes, når de havde besluttet, at de ville gå hen og besøge hinanden. Og da det var varmt og lå i læ for vinden, kunne de sætte sig lidt ned og tænke på, hvad de ville foretage sig nu, hvor de havde set hinanden. En dag, da de havde besluttet ikke at gøre noget, så lavede Plys et værse om det, så alle en hver kunne vide, hvad stedet var til. Denne lune solskinsplet kalder Plysbjørn sin. Her kan Plysbjørn tænke ret, og tanken bliver fin. Men jeg glemte, denne plet kalder Grisling også sin. En efterårsmorgen, da blæsten om natten havde blæst alle blade af træerne, og også prøvet på at blæse grenene af, sad Plys og grislingen på det tænksomme sted og spekulerede. Hvad jeg tænkte på, sagde Plys, var, at jeg tænkte, at vi skulle gå hen til Plys' plads og besøge Æstet, for måske er hans hus blæst omkuld, og måske han så gerne ville have, at vi skulle bygge det for ham igen. Hvad jeg tænkte på, sagde grislingen, var, at jeg tænkte, at vi skulle gå hen og besøge Jakob, Men han er der jo bare ikke, så det kan jo ikke nytte lad os gå hen og besøge dem alle sammen, sagde Plys. For når man har spaceret i blæsten mil efter mil, og man så pludselig kommer ind i en eller andens hus, og denne ene eller anden siger, goddag, Plys, du kommer akkurat i rette tid til at få en lille mundsmag af et eller andet. Og man kom i rette tid, så synes jeg, ja, så synes jeg, at dagen er en ualmindelig vellykket dag. Grisling syntes, at de burde have en grund til at gå og besøge dem alle sammen, og om Plys ikke kunne tænke på sådan en grund. Det kunne Plys godt. Vi vil gå, fordi det er torsdag. Vi vil gå og ønske dem alle sammen en glædelig torsdag, sagde han. Kom, Grisling. De rejste sig op, og da Grisling havde sat sig ned igen, fordi han ikke vidste, at blæsten var så stærk og var blevet hjulpet op af Plys, så begav de sig på vej. Først gik de til Plyshus, og heldigvis var Plys kommet hjem, netop som de kom der, så han bad minde for, og de fik en mundsmag. Og så gik de videre til Kinkos hus, og hele tiden måtte de råbe lige så højt de kunne, fordi de slet ikke kunne høre noget. Da de kom til Kinkos hus, var de så forblæste, at de blev der til frokost. Da de kom ud igen, var det så koldt, at de skyndte sig alt, hvad de kunne til Ninus' hus. Vi kommer for at ønske en glædelig torsdag, sagde Plys, da han var kommet ind og havde været ude og ind et par gange, for at være helt sikker på, at han kunne komme ud igen. Hvorfor dog det? spurgte Ninus. Hvad skal der ske om torsdagen? Og da Plys havde forklaret det, og Ninus, hvis liv bestod af at udføre meget vigtige ting, sagde, og jeg troede, I virkelig var kommet om noget vigtigt, så satte de sig lidt ned, og nogle tid efter måtte de igen videre men nu havde de vind i ryggen og behøvede ikke at råbe så meget. nu er meget klog, sagde Plys efter tænksomt. Ja, sagde Grisling, Ninus er meget klog. Og den har et godt hoved, sagde Plys. Ja, sagde Grisling, Ninus har et godt hoved. Der herskede en længere pause. Det er vel derfor, sagde Plys, at han aldrig forstår noget. Jakob var hjemme, fordi det var eftermiddag, og han blev så glad over at se dem, at de blev der lige til det næsten var te-tid. Og så fik de noget rart at spise, som man får, når det næsten er te-tid, men som man glemmer alt om bagefter. Og så skyndte de sig videre til Plys plads for at besøge æslet i en fart, for at det ikke skulle blive for sent til at få rigtig te hos ulen. Goddag, æsel, råbte de fornøjet. Hej der, sagde æslet. Er I god vild? Vi kommer for at besøge dig, sagde grislingen, og for at se, hvordan det går med dit hus. Se, pludselig, det står der endnu. Det gør det jo, sagde æslet. Det er højst mærkeligt. Man kunne have ventet, at en eller anden var kommet og havde væltet det. Vi spekulerede på, om vinden skulle have væltet det omkuld, sagde Plys. Men vi er glade for, at Nick har gjort det æsel. Og nu går vi videre for at besøge Uden. Ja, gør I det. Vi bliver glade for at besøge Uden. Han fløj her forbi for et par dage siden og bemærkede mig. Han sagde ikke frem noget, men han kendte mig. Det var overordentligt venligt af ham, synes jeg. Og opmuntrende for mig. Hmm. hmm. Plus og grisningen stod og og sagde så, Nå ja, farvel, æsel, så tøvende som de kunne, men de havde en meget lang vej at gå og ville gerne afsted. Farvel, sagde æslet. Pas på, vinden ikke tager dig, lille grisling. Folk ville sige, hvor den lille grisling blæst hen. Og virkelig gerne vide det. Nå ja, ja, farvel. Og tak, fordi I tilfældigvis kom forbi her. Farvel, sagde Plyse Grisling for sidste gang, og så slid de sig hen imod ulens hus. Vinden var lige imod dem nu, og Grislingens ører stod lige ret bagud som vimpler, mens han kæmpede sig frem mod blæsten, og det forekom ham at var timer, før han fik dem i ly af 100 meter skoven, så de igen kunne stå lige op og lytte lidt nervøst til stormens brølen i trætoppene. Sæt nu, at tre om, og at vi netop gik under det. Sæt, at de ikke gjorde det, sagde Plys efter at tænkt så grundigt om. Grislingen følte sig trøstet, og kort efter banket, ringede de nok så muntert på ulens dør. Goddag, Ule, sagde Plys. Jeg håber ikke, vi kommer for sent til at få... Jeg mener, hvordan har du det, Ule? Grisling og jeg kommer her og besøger dig, fordi det er torsdag. Vær så god at sætte den ned, Plys. Vær så god at sætte den ned, Grisling, sagde ulen venligt, og lad som om I var hjemme. De takkede ham og gjorde sig det så hjemligt, som de kunne. Ja, ser du, Ule, sagde Plys. Vi har skyndt os meget, så vi kunne komme i rette tid til, til at besøge dig, før du gik ud igen. Ulen nikkede alvorligt. Ret mig, hvis jeg tager fejl, sagde han, men er det ikke rigtigt, når jeg formoder, at det er en meget stormende dag udenfor? Meget, sagde grislingen, som havde travlt med at tøse sine ører op og med at ønske, at han var godt og vel tilbage i sit eget hus. Det tænkte jeg nok, sagde ulen. Det var netop på sådan en stormfuld dag som denne, at min onkel Robert, hvis billedet I kan se der på væggen til højre for dig, Grisling, kom tilbage sent på eftermiddagen fra en... Hvad var det? der lød en høj, knagende lyd. Pas på, råbte Plys. Pas på uret. Flyt dig, grisling. Grisling, jeg falder oven på dig. Hjælp, råbte grislingen. Den side af værelset, hvor Plys sad på, løftede sig langsomt opad, og hans stol begyndte at glide nedad mod grislingen. Uret sejlede langsomt ned ad kaminhylden, skubbende til alle vaserne undervejs, således at de alle rusede ned på, hvad der engang havde været gulvet, men som nu prøvede på at se ud, som om det var en skrå væg. Onkel Robert, der lå på gulvet og lod, som om han var et tæppe, tørnede mod grislingen stol, ligesom grislingen prøvede på at komme op ad den. Og et øjeblik var det meget vanskeligt at finde ud af, hvem der var hvem og hvad der var hvad. Så lød der endnu en høj knagen, og så blev alt stille. I hjørnestuen begyndte duen at bevæge sig. Den snurrede sig rundt som en bold og rullede tværs ind over gulvet, så hoppede den op og ned et par gange og stak sig pludselig to øre frem. Den rullede rundt i stuen igen og rullede sig så op. Lys, sagde grislingen nervøst. Ja, svarede en af stolene. Hvor, hvor er vi henne? det ved jeg ikke rigtigt, svarede stolen. Er vi, er vi i ugens hus? Det tror jeg nok, for vi skulle lige til at te, og vi havde ikke fået den. Åh, oh, sagde grislingen. Men sig mig, har Uden altid haft en brevkasse i loftet? Vil du ikke nok se efter? Det kan jeg ikke, sagde Plys, for jeg ligger på maven helt begravet under et eller andet. Og du ved nok, grislinger, så er det meget vanskeligt at se på et loft. Men det har en plys. Måske har han flyttet den, sagde plys for en forandrings skyld. Der lød en rumsteren hende bag bordet i den anden ende af stuen, og ulen kom hen til ham. Hør, grisling, sagde ulen og så temmelig irriteret ud. Hvor er plys hende? Det ved jeg ikke rigtigt, sagde plys. Ulen vendte da den hørte den stemme og rynkede irriteret panden af den stump af plys, som hun kunne se. Plys, sagde ulen strengt. Har du gjort dette? Nej, sagde plys spædt. Det tror jeg da ikke. Hvem har så gjort det? Jeg, tror, det er blæsten, sagde grislingen. Jeg tror, dit hus er blæst ned. Tror du det? Jeg troede, det var plys. Nej, sagde plys. Hvis det er blæsten, sagde ulen og overvejede sagen, så er det ikke plysfejl. Så kan man ikke bebrejde ham noget. Og med disse venlige ord fløj den op for at se på sit nye loft. Grisling, sagde højt. Grislingen bøjede sig ned til ham. Hvad var det, han sagde? Han sagde, at han ikke havde noget at bebrejde dig. Nå, sådan, svarede Plys. Hør nu, ule sagde grislingen. Du må komme ned og hjælpe, plys. Ulen, der var i færd med at beundre sin brevkasse, fløj ned igen og sammen skubbede og trak i lænestolen. Og lidt efter lidt kom plys frem igen og var i stand til at se sig rundt. Ja, det må jeg nok sige, sagde ulen. Hvor har dog set ud? Hvad tror du, vi skal gøre, plys? Kan du tænke på noget? spurgte grislingen. Ja, jeg havde netop tænkt på noget, sagde Plys. Det var sådan et lille vers, jeg tænkte på. Og så begyndte han at synge. Jeg lå på mit bryst, som havde jeg lyst til at tage en lur et kvarter eller mere. Jeg lå på min bu mod skik og mod brug, mens jeg prøvede at nynne en sang eller flere. Og krog var den tørn for mig, lille bjørn, med en kurvstol oven på nakker og ryg, og ligge så fladt som en fladtrygt kat, og at føle et knu og et klem og et tryk og et knu og et klem. Den er virkelig slem. Hvornår skal jeg blive en plysbjørn igen? Det var det hele, sagde Plys. Ulen hostede på en temmelig ligegyldig måde og sagde, at hvis Plys var vidst på, at det var det hele, så kunne de jo passende give sig til at tænke på, hvordan de skulle komme ud. For vi kan jo ikke komme ud af, hvad der tidligere var gadedøren, sagde Ulen. Der er noget faldet ned på den, men hvordan skal vi da komme ud? spurgte grislingen. Ja, det er netop spørgsmål i grisling, som jeg beder Plys om at overveje. Plys sad på gulvet, som engang havde været en væg, og stirrede op i loftet, som engang havde været en anden væg, med en gadedør, som virkelig engang havde været en gadedør, og Plys prøvede på at samle sine tanker. Kun du må ikke flyve op til brevkassen med grisling på ryggen? spurgte han. Nej, sagde Grisling meget hurtigt. Det kunne han ikke. Ulen gav en længere forklaring om de nødvendige rygmuskler, som udkrævedes til en sådan flyvning med en sådan vægt. Han havde engang før forklaret dette til Plys Jakob, og havde lige siden ivrigt ventet på igen at komme til at forklare det. For det er nemlig en af den slags ting, som man let kan forklare to gange, før nogen overhovedet aner, hvad man taler om. Jo, for ser du, Ule, hvis vi kunne få grislingen ned i brevkassen, så kunne han jo klemme sig ud gennem den sprække, hvor igennem brevene bliver puttet og klatre ned af træet og løbe efter hjælp. Grislingen sagde skønsomt, at den var blevet meget tykkere i den sidste tid, og det ville være den ganske umuligt at gøre sig så lille, selvom den frygtig gerne ville. Og Ulen sagde, at han havde lavet lave sin brevkasse meget større den sidste tid, for det tilfælde, at han skulle få større breve, så måske grislingen alligevel kunne komme igennem. Men, men du sagde jo, at de nødvendige rygmus, eller hvad det nu var, ikke var der, sagde Grislingen. Nej, det er de heller ikke, sagde Ulen, så det kan ikke nytte noget at tænke på det. Og Grislingen sagde, jamen så må vi heller tænke på noget andet, og det gav den sig straks i færd men Plys' tanker var vendt tilbage til den dag, da han havde friet grislingen fra oversvømmelse, og alle havde beundret ham så meget. Og da det ikke skete ofte, så tænkte han, at han gerne ville have, at det skulle ske igen. Og lige så pludselig, som det var kommet tidligere, fik han nu en god idé. Ule, sagde han, jeg har fundet på noget. Dygtig at hjælpe som bjørn, sagde ulen. Plus så stolt ud over at være blevet kaldt en dygtig og hjælpsom bjørn, og sagde beskeden, da det sådan lige faldt ham ind. Man skulle binde en snor i grislingen. Og så skal du, ule, flyve op til brevkassen med den anden ende i næbet og putte den igennem stoltråden og flyve ned til gulvet med den igen. Og så trækker du og jeg voldsomt i den ene ende, og så går grislingen langsomt til værs i den anden ende, og dermed er sagen i orden. Ja, sagde Uden. Og grislingen op i brevkassen, hvis snoren ikke går i tu. Mm, hvis den nu går i to, spurgte grislingen, der virkelig var meget interesseret i at høre det forklaret. Ja, så prøver vi en anden snor. Det lød ikke meget hyggeligt for grislingen. For hvor mange snore de end prøvede med, så ville det jo altid være ham, der faldt ned hver gang. Men det lød jo til, at det var det eneste, der var at gøre. Han mente derfor hurtigt i tankerne, alle de lykkelige timer, han havde tilbragt i skoven, uden at blive halet op til loftet i en sejlgarns snor, og nikkede så tapper til Plys og sagde, at det var virkelig en storartet pla-pla-pla. En virkelig storartet pla-pla-plan. Den knækker ikke, sagde Plys trøstende, for du er sådan et lille dyr, og, og jeg står nedenunder. Og hvis du frelser os alle, så vil det jo være en meget stor ting at snakke om bagefter og jeg vil måske lave en sang om den, og folk vil sige, det var storartet, hvad grislingen gjorde, og der blev digtet en alvorlig plyssang om det. Efter at have hørt det, følte grislingen sig meget bedre, og da alting var parat, og han fandt sig selv langsomt blive trukket op imod loftet, følte han sig så stolt, at han ville have råbt, se på mig, hvis han ikke havde været bange for at plysse ulen, så ville have sluppet stolen for at se på ham. Hiv og sagde Plys Opstigningen foregår som ventet var, sagde ulen. Grislingen var nu kommet op, åbnede brevkassen og klatrede ind. Da den så havde frigjort sig for snoren, begyndte den at klemme sig igennem sprækken, igennem hvilken i gamle dage, da gadedøren var en gadedør, manglet et uventet brev, som ulen havde skrevet til sig selv, var faldet. Han sled og han masede, og pludselig var han ude. Lykkelig og ivrig vendte han sig rundt og peb en sidste besked til fangerne. Ja, det er rigtigt nok, råbte han gennem brevkassen. Det er tre væltet, ule, og der ligger en gren foran døren, men Jakob og jeg kan flytte den, og vi tager et med til plys, og nu går jeg hen og fortæller det til Jakob, og jeg kan klatre ned ganske let. Jeg mener selvfølgelig, at det er farligt, men jeg skal nok klare det, og Jakob og jeg kommer tilbage om en halv time. Farvel, plys og uden at vente på at høre Plys svare, farvel og mange tak, grisling, skyndte han sig ned. En halv time, sagde ulen og satte sig bekvemt til rette, så kan jeg lige nu gøre den historie færdig, som jeg var i færd med at fortælle dig om min onkel Robert, ved spillet, du ser der foran døren. Lad mig nu se, hvor var det, jeg sluttede. Jo, nu har jeg det. Det var netop på sådan en blæseværsdag som denne, af min onkel Robert lys lukkede øjnene. Og det var slut på kapitel 8.